Du siger ikke, at det kunne gøre det. Ja, du har brændt ind i en jernbar. Hun svarer overhovedet ikke på tiltalen. Hun svarer udmærket. Ja. Men så må vi jo... Vil damen lige vende mod den anden vej? Tak. Det er mod brystkassen. Dyk ned, dyk ned, dyk ned. Ja, bare dyk ned. Og lyt igen. Og så kig med en brøst her. Fordi du ikke ser noget med bordet lige. Ja, hvis du synes, det er nok det der, så er det bare i orden. Hun trækker i hvert fald ikke ved det. Så meget ved jeg, hun ikke gør. Der er ingen vejrtrækning i hvert fald. Der er ingen vejrtrækning. Nej. Der er nu ikke nogen vejrtrækning. Det er egentlig god nok, men du vil jo nok sige noget andet. Ja, det vil jeg sikkert. Men altså, når der nu ikke med vejrtrækning, skal vi lige koncentrere den der hurtigt i hvert fald, ikke også? Med vejrtrækningen der. Og du gjorde så også det, det er bare i orden, at du gik ned så og mærkede puls, det er godt nok. Den kunne du i hvert fald ikke umiddelbart mærke. Hvad? Du kunne ikke mærke nogen puls. Nå nej, det var så det, jeg sagde, at du ville sige noget andet. Hvad? Du kunne ikke mærke nogen puls. Nå, så skal du puste, men... Nu kan det ikke se alt sammen, men han går noget forkert hernede. Og hvad er det, han gør forkert? Nej, det må tøjet. Det tager af. Håndeværelsen. Din håndeværelsen, det er tøjet af, ja. Det vidste han nok godt i forvejen, det er bare en faktisk selv. Men det er et stort bakke til. Ja, der er stadig ikke noget. Godt nok. Der er ingen puls. Der er stadig ingen puls. Det burde jeg selvfølgelig sige, det skulle jo komme sig selv. Nu er det. 1, 2, 3, 4, 5. Pust. Det er lige mig. Pust nu i. Ja. Det skulle du gøre på 5. Du lige med munden nede eller næsen. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Der er puls. Godt nok. Der er puls nu. Hvad siger du, jeg trækker den? Ja, det er jo. Så må du selv bruge ham der eller den anden. Det siger jeg. Er der vejrtrækning? Er der vejrtrækning? Det var med. Det er der godt nok, ja. Okay, der er vejrtrækning. Hvad så? Ja, det kunne være noget. Husk lige, Hvis så går det ikke snakke om. Hun kan da ikke snakke med noget. Det er også lige meget. Men, I må gerne snakke til hende, ikke også? Så venter vi lidt og roligt på, at der er en ambulance. Vi skal nok blive det sådan hen. Da det er en byggeplads, kan vi også finde et eller andet og lægge under benene. Det kunne da godt være.
Ja. Er det værtsretning? Måske nu venter vi stille og roligt her. Så sker der nok noget. Vibeke, er der værtsretning? Nej, det er det ikke. Er der ikke? Jo, der er. Det er værtsretning. Ja. Ja, så er det ingen problem. Ambulancen kommer nu. Slut. Kender og finder en person siden af livet og formestjen for vi er først med skaber. Ja. Det er altså ikke andet, vi skal i gang med. Det er, jeg ved ikke om jeg sagde det klart nok, det er bilag 3, altså om på side 15. Det var den næste i historien der. Situation 3, nej, det med boremaskinen, det kunne vi godt tage. Men det er den der på side 15, vi skal i gang med. Og der skal vedkommende lære at lægge på den måde, det er sådan, det er jo. Godt nok. Ved færdigsuheld bliver personen efter den vej til tilskadekommende har hovedafkrappen og det hele venstre op og hånden tager på kinden. Den findes i lukkede øjne. Vi er først til tilskadekommende. Så skal vi da sørge for, at han kommer ind i tiden og skal jeg gå bag eller skal jeg lære det? Nej, du skal bare blive med det. Skal hun ikke være med os? Nej, hun er nødt til at blive op og kontrolleret. Det var sådan en ting. Jo, det er man nødt til at gøre. Du skal køre med historien om der på, ikke også? Se med det røde, det gør, så vi nu har gået helt til det. Ja. Jeg ved godt, det går senere. Jeg har lige flyttet det ind til siden af vejen. Og så beder jeg nogen om at gå hen og der går nok lige nogen siden af. Om at gå hen og alarmere. Du beder nogen om at alarmere? Ja. Hvem er det? Hvad? Hvem er det, du beder om det? Det er nogen, der lige kommer ud siden af. Hvem peger på ham? Eller det? Det gør du. Nej, det gør du. Det skal vi da lige høre, hvad de alarmerer herfra. Hvem får du til det? Er der nogen, der siger, at det ikke giver dem? Det kan du også gøre. Det er jo sagtens komme ud for en situation. Er der nogen, der siger, at det giver de bare ikke? Så må du finde en anden en, jo. Så må du finde en anden en. Der er vi andre gøre. Ja, det er Jeg ringer fra Stadionvej fra Bro Skole i Odense. Der er en, der er til død. Færdsuheld. Han er bevidstløs. Hun er bevidstløs. Der er hudafskrabninger på arm og kæft. Og jeg ringer fra telefonnummer 1, Ja, det var en fra Bro Skole, Stadionvej i Odense, og du har fundet en færdsuheld og en person, der var kvæstet på armen. Ja, hvad så? Trækker hun vejret? Ja. Nej, hun gør ikke. Okay. Nej. Det var bare lige fordi, I var opmærksom på det. Hun trækker ikke vejret. Det gør hun godt nok ikke. Der kan ske mig lige på de få sekunder, hvis det sker, hvad det ikke kan se. Hvad så skal jeg gøre begge dele? Du skal i hvert fald få det på plads. Hvad så? Det var det ikke det? Er der nogen puls? Er der nogen puls? Nå, det er godt. Bare fortsæt. Nej, det er proceduren. Der er ingen puls. Stop lige, du skal ikke blive... Skulle du lige give et par puls, så hvis det skulle helt rigtigt? Det var ret meget. Hvad? Det er en krampokken. Problemet er, at mennesker ikke har sådan en.
Du skal lige have hovedet længere bagover også. Du skal længere bagover. Er der puls? Der er puls. Puls. Der er puls. Men hvor siger det puls? Er der vejrtrækning også? Er der vejrtrækning? Ja, der er vejrtrækning. Ja, ja. Det skal jo heller ikke være ondskabsfuld hele tiden. Nu var det en gang i øjeblikket. Det var ikke så længe, før du ikke er en mere. Så nu sker det. Nu kommer Gitte rendende, fordi hun har set, der er sket et eller andet. Så du kan godt smide på om Gitte, for den er vi kørt væk fra mig. Nu kommer Gitte rendende og vil hjælpe dig. Hvad vil du sige til hende? Værsgo. Gitte, hun er bange. Kan du ikke hjælpe med at få en afledt sygevej? Og det er rigtig lidt. Det er snakke med hende. Hvad hedder hun hende der? Eller hvad? Har I fundet noget med hende? Nej, jeg har fundet det. Jeg har fundet det. Har du snakket med hende? Har du snakket meget med hende?